Jeg kan godt lide, når der er lidt store armbevægelser, og man kan få lov til at spille, spille ud. Jeg synes, jeg prøver, uanset hvilken type karakter det er, arbejde med replikkerne, som om det var Jakob, der vil sige de her ord her. Jeg har givet ind dem! Uanset hvor ekstrem replikkerne er. Har du ikke noget brød til brændevin? Jeg er bange for at komme til at spille for meget, og det kan lyde mærkeligt, når man samtidig elsker at have store armbevægelser. Adios, amigos! Men det, jeg tror, det er den der balancegang, der gør det. Hvis nu man skal spille fakir, for eksempel, ikke? Så virkelig gå med klichéen af, hvad er en, sådan en matador. Og så langsomt forfine det at gøre det til sit eget. Så det ikke bare er, at man kommer til at udstille figuren, men også ligesom fremstiller den på en ordentlig måde. Jeg lavede Frankenstein, da jeg spillede Frankensteins monster. Det var klart en udfordring. Og hen over halvanden time skulle vise en, som jeg netop ingenting kunne til at få et sprog. Frankenfutter bliver klart en udfordring, fordi at jeg for det første rent fysisk går rundt i det der høje hæle der, ikke? Og så på den ene side være maskulin og også meget, meget, på den anden side meget, meget feminin. Og så er der en masse sang, og jeg ser også en masse dans, og så jeg tror bestemt, det bliver en udfordring. Men jeg tror også, det bliver en fest og en leg. Jeg håber, det lander et sted, hvor man ikke kan sige, nå, men nu spiller han drag, eller nu er det bare en mand i dameundertøj. Altså, at det hele tiden er en balance mellem det feminine og det meget maskuline. Og det bliver sådan et væsen, som er svært at sætte på os.